Line køber 6 liter kaffe til sig selv. Jette bliver sur, og hun slår snart ihjel. Men hun er cool nok, for Nine kan hun lide. Alexander, han vil hellere sms'e med sin pige. Og hvad med Bent? Han var så tændt på at gøre os gode, så vi kunne blive student. Nine benhårdt træner og laver vores eksamener. Vi vil rulle vores sensor, så vi lægger planer. Bare se os lige nu, se os lige nu. Vi prøver at følge med, men vi er så svære at gennemskue. Se os lige nu, se os lige nu. Vi prøver at følge med, men vi er så svære at gennemskue. Vi vil ikke sidde på en stol foran Peter. Cosinus og sinus, ja, vi fatter ikke en meter. Liselotte, din friske seje steg. Vi glæder os til poolparty hjemme hos dig. Prøver i et år. Læseprøve i går. Tommy kigger fugle og mistede alt sit hår. Og hey Mia, du troede ikke vi kunne det, og nej, der var ikke nogen af os, der ville lave kagesus med dig. Det er synd for dig. Alexander til idræt var væk. Vi ved ikke hvorfor. Du var der kun på halvtid. Nina var der altid. Du var nemlig syg, så vi måtte have en ny. Ja, bare se os lige nu, se os lige nu. I prøver at følge med, men vi er så svære at gennemskue. Se os lige nu, se os lige nu. Vi prøver at følge med, men vi er så svære at gennemskue. Det er noget vi gerne vil sige. Alle sammen ved I ikke så slemt, det skal I vide. Til jer lærer og wannabe-elever, I ved jo at det kun er Nine der tæller. Vi vil nu savne jer, fordi vi har jer kær. Nu må vi bare smutte, for nu er vi blevet for gamle her. Men Nine, de er nummer 1, Balle, I er nede med det, I er nummer 2. Og I må leve med det, se os lige nu, se os lige nu. I prøver at følge med, men vi er så svære at gennemskue. Se os lige nu, se os lige nu. I prøver at følge med, men vi er så svære at gennemskue. Se os lige nu, se os lige nu. I prøver at følge med, men vi er så svære at gennemskue. Se os lige nu, se os lige nu. I prøver at følge med, men vi er så svære at gennemskue.